der er simpelthen så mange, hvor jeg ikke prøver at skyde et par stykker. Jeg har gravet lidt ned i hukommelsen. Jeg har været udsendt flere gange, men jeg tror, en anderledes udsendelse ville jo være lidt sjov at høre om. Og jeg arbejdede for Mediecentret på et tidspunkt, hvor vi var ude og optage i kortere perioder. Det vil sige, det er ikke sådan en klassisk 6 måneders udsendelse. Det kunne være fra en uge til en måned. Og på et tidspunkt har Forsvaret behov for at lave en DVD, eller i hvert fald en film, om hvad er det, vi laver i Afghanistan. Så derfor så finder man ud af, at vi vil gerne have en kendt vært. Vi får Thomas Urskov, han er med på projektet. Og vi bliver enige om, at for ligesom at favne det hele og vise, hvad er det egentlig, vi laver i udlandet, så tager vi til udlandet. Så vi beslutter at tage til Afghanistan og har Thomas Urskov med. Og projektet går egentlig ud på at vise, hvad vi laver dernede, og vise soldaterne, og vise ude for områderne, hvad er det, man gør. Og især møde lokalbefolkningen og ligesom se deres side af sagen. Og han vil også gerne have nogle billeder fra luften af, og det arrangerer basen. Vi er i Kabul, dernede i Camp Viking. Og det lykkedes simpelthen at få 2 italienske helikoptere sat i stævne. Så vi deler os op, vi er 4 mand afsted. Så Thomas ryger i den ene helikopter med fotografen, og jeg ryger i den anden helikopter. Og vi er så forbundet med nogle headsets, så vi kan høre hinanden. Det viser sig, at de maskingevær, der sidder i siden af helikopterne, skal bemandes, men de italienske teknikere var sådan forholdsvis bekymrede for at skulle ud og flyve. Der er jo noget talibaner, der er nogen, der skyder lidt på dem, så de var altså ikke meget for det. Og så siger jeg, jamen det der maskingevær, det er jo sådan tysk et, det har vi jo haft i rigtig mange år, jeg kender det ind og ud af. Skal jeg ikke bare bemande det? Italienerne var ikke sådan helt trygge ved situationen, så det får jeg ikke sådan, det går nok ikke. Lad os nu se på det, vi flyver, så må vi se, hvad der sker. Så mens vi flyver derop, så kører radiokommunikationen lystigt frem og tilbage og får taget nogle billeder der og får taget nogle billeder der. Og på et tidspunkt, hvor der er noget aktivitet på jorden, så ser jeg i helikopteren, der står en stor spand med ammunition. Nogle store bælter, der er gjort klar. Og så spørger jeg så over radioen til det crew, der er i min helikopter, om ikke jeg må prøve at fyre en byge af med det her maskingevær. Og det hører Thomas, hvorefter han sådan, hvad sker der? Hvad har I gang i? Og så siger jeg, jamen, der er simpelthen så mange, hvor jeg ikke prøver at skyde et par stykker. Og det, jeg mener, det er patronerne. Thomas kigger ned på jorden og ser, der går en masse lokaler rundt dernede. Og så reagerer han jo, det kan du da ikke, og det må man ikke, og alt muligt. Og så italienerne snakker lidt om det, det er lidt på engelsk, lidt på italiensk. De finder så ud af, at det går nok ikke. Og jeg kan høre Thomas i den anden ende af radioen, der sådan fuldstændig tænker, nej, krigsliderlig idiot. Altså. Og helikopterne lander, men Thomas kan ikke smide den og kommer nærmest løbende over. Hvad fanden tænker du på? Altså noget. Og der går det op for mig, at han ikke forstod, at det bare var en byge, jeg ville skyde. Men han troede faktisk, at jeg ville skyde på de lokale. Og det lavede vi noget sjov ud af, så vi holdt den der stemning kørende lidt med, at vi var lidt vanvittige. Og det var jo bare for sjov, der var ikke sket noget. Men det er sådan en anderledes ting, der opstår sådan mellem soldater og civile, når man er ude af. For os var det en rigtig, rigtig sjov historie. Jeg håber, den kommer lige så godt igennem ud til folk. Men Thomas' reaktion var simpelthen altså fantastisk.